Abracadabra. Du putter den lige ned. Hey, først når jeg tæller til 3. Bare put den ned, ja. Helt ned. Sådan. Du putter den ned, Mathias. 1, 2, 3. Abra! Og du tager den lige op igen. Værsgo. Og du tager en op. Vi folder dem ud og holder dem i de rigtige hjørner. Og den hvide hest er nu blevet sort. Og den sorte hest er nu blevet hvid. Yeah! I skal ikke sige buer af mig. I skal ikke sige buer af mig. Nå, så kan du godt putte den sorte hest, der er blevet hvid ned i posen. Sådan her, og du putter lige den anden ned. 1, 2, 3, Abra! Og så tager du lige en op. Sådan her, en helt tilfældig op. Og mine damer og herrer, den hvide hest, der før var sort, den er igen blevet hvid. Og den sorte hest, der var hvid, den er igen blevet sort. Yeah! Hvorfor siger I buh? Ja, det er ikke det samme. Ved du hvad, kan du lige putte den ned, så tryller jeg en sort en gang mere, helt ned med den. Sådan her. Og du putter den ned. 1, 2, 3, Abra! Og du tager den hvide op. Og du tager den sorte op. Og mine damer og herrer, den hvide hest, der var sort, den er igen. Hvad? Lidt til en zebra. Men den sorte hest, der var hvid, den er igen hvid. En zebra! Hvem er det, der siger Abracadabra? Nu kan I godt stoppe. Der er ingen, der skal sige Abracadabra. Kan du så putte den ned, så tryller vi den altså lige om til en hest. Sådan her. Og Abracadabra er Abracadabra. Ja. 1, 2, 3. Abra! Og du må tage den første op. Værsgo. Og du tager den næste op. Hvad er nu det for noget? Hvad er nu det for noget? Hvor er der en abe? Hvem er det, der siger Abracadabra? Hey! Men I må gerne klappe af dem og sige yeah! Altså, det finder jeg mig ikke i. Jeg laver lige en ballon til jer to frække børn. Nej, jamen Mathias, jeg starter med dig. Og jeg laver et sværd, sejt sværd. Må jeg høre, om I kan klappe og sige yeah! Værsgo, tak. Så er det din tur. Hvad for et dyr kan du lide? En hund? Ej, ved du hvad, lige et øjeblik. De gule, de er så svære at puste op. Jeg plejer at holde mig på næsen, så putter jeg dem ind i øret. Så. Okay, jeg laver en hund. Men jeg vil lave en speciel hund. Se, jeg laver en lille bitte boble, som jeg putter ned i ballonen. Og så springer jeg ballonen. Og så ligger en lille boble derinde. Og så laver jeg et par ører og et par ben og et par bagben. Og se lige en gang, så er det, mine damer og herrer, en hund, der har spist en frikadelle, og så ligger den inde i maven. Må jeg høre, om I kan klappe af Erik og sige, yeah! Tak skal du have, så må du gerne have det. Nå, nu skal jeg fortælle jer noget.